Velkommen til Vertica. Jeg hedder Jeppe, og jeg er ejerleder. Vi er et e-handelskonsulenthus, som fokuserer på at levere store, komplekse løsninger til ambitiøse e-handelsvirksomheder. Og vi fokuserer egentlig på alle de dele, der gør, at man kan levere god e-handel ud mod kunderne. Så det er ikke bare, at du kun har kurven, og du lægger i, som vi kender det som forbruger, men det er også alle de andre ting, der ligger rundt om. Vi lykkes i Vertica, fordi vi sætter os rigtig meget ind i kundens forretning. Det vil sige, at vi forstår, hvad det er, deres problemer og udfordringer er ved at drive en ambitiøs, stor e-handelsløsning, hvor du omsætter mange penge, produkter hver dag. Det er det, der er vores métier, at gå ind i og være 100 meter mester i den disciplin. I Vertica lever vi af kvalitet. Vi har aldrig, kan du sige, trykket så hårdt på det vi kalder salgsdelen. Vi tror egentlig på, at salg det kommer igennem, at man opbygger tillid med sine kunder, og man leverer nogle rigtig gode leverancer til dem. Vi er jo de her 130 mennesker, og vi har ingen mellemledere i Vertica. Og det betyder, at vi fungerer lidt mere i nogle teams, hvor man er i øjenhøjde, og man bringer ind med sin faglighed. Og det er faktisk fagligheden, der driver værket, og ikke at jeg handler løn med dig, og så agerer du efter det. Vi har en åben, fri og tillidsfuld kultur, hvor man giver meget plads til den enkelte. Lytter til de frihedsgrader osv. for at få tingene til at hænge sammen. For vi tror på, at det i længden gør, at man har lyst til at være her i længere tid. Man fordyber sig, man viser ansvar, man vokser med de opgaver, man tager.